Hej alle sammen og velkommen til en omgang Foot Champions Rewards. Så vi er simpelthen tilbage, og det er simpelthen tid til en uge, hvor man måske kan tvivle på, hvorfor det er, jeg laver den her video, og så alligevel ikke, fordi at sidste weekend, hvis I ikke vidste, jeg var ikke hjemme, så jeg ikke rigtig mulighed for at spille det, og derfor der var ikke en eneste stream, tror jeg, var det det? Eller jo, jeg streamede om søndagen, det gjorde jeg faktisk. Så der var én stream, men ikke så mange, så vi hopper ind den her uge, og så kan jeg nok ikke frem til, med én stream blev der nok ikke spillet så mange kampe, og det gjorde der ikke, fordi som jeg kan se, jeg fik sølv 2. Så det er jo ikke fantastisk, og det er selvfølgelig 15.000 coins, en 25 og en 35k pakke. Det er ikke fantastisk på nogen måde, og det skyldes ikke, at jeg spillede færdig, sjovt nok. Fordi som I så kan se, jeg spillede 11 eller 13 kampe, jeg vandt 11 af dem, gik 11-2, og jeg spillede simpelthen bare for auto kval til ugen efter, så jeg ikke skulle kvalde mig i løbet af ugen og sådan noget, så det var fint nok. Fordi jeg havde ikke tid til at spille flere kampe i løbet af weekenden, men den weekend vi går ind i nu, god tid, så regner med at spille alle kampe, ikke nogen grund til at lade være, og så kan man sige, så månedlig er ret meget smadret. Ja, det er det nok. Andet kan man ikke rigtig sige, fordi at hvad har vi tilbage? 120 kampe, og hvor mange skal man vinde? Jeg skal vinde sådan 112. Altså jeg skal vinde sådan 100 kampe på de sidste 3 uger eller sådan noget. Det sker ikke. Altså jeg får ikke 33 sejre nogle uger eller sådan noget. Grunden til den tror jeg får det, det er fordi at med den rekord jeg fik sidste uge, ville jeg sådan få 33 eller sådan noget, eller 34 de her uger, men det får jeg selvfølgelig ikke. Så ikke så gode præmier, og så kigger vi på ugen 12, og man tænker sådan, er det særligt spændende? Nej, det er det ikke. Det er overhovedet ikke specielt spændende. Og det er så fordi, der er selvfølgelig der er en ballerin, som går for 80, mellem 80 og 100k. Der er en Aubameyang, som er venstre wing, som går for sådan over 400k. Jeg får ikke nogen Team of the Week pakke, så det er ikke fordi, det gør så meget. Der er en Payet, der går for 50.000 måske. Jeg kan tjekke ud af det igen. Og så er der en, hvad har vi på hvad er det med venstre kanten? Douglas Costa har fået en ny inform, der går for sådan 40k måske. Og en hel masse andre, som ikke rigtig går for noget. Fernand Holt, som går for sådan 30k. Der er virkelig ikke meget godt på det Team of the Week. Men det der er mere spændende er selvfølgelig også, der er Team of the Season, der er Premier League. Sæsonens hold, som du kan kalde det, og dem kan man vist ikke finde herinde i spillet, så vidt jeg lige er klar over. Kan man? Jeg føler, de ligger hernede, men det kan jeg ikke, vel? Det kan være i butikken, gør ikke? Jo, det kan vi ikke. Det er også lige meget, jeg har sikkert allerede set det, altså ligger der mulige steder, man kan gå ind og finde det og se, hvordan man kan pakke. Så det er jo sådan halvspændende, kan man sige. Og inden jeg går ind og viser mit hold, så skal jeg så lige sige et par ting, eller sige en ting i hvert fald. Der kommer ligesom sidste uge nu et klip, som viser, hvad jeg pakkede for en af de her garanterede Premier League Team of the Season pakker, og man får en af spillerne for det her sæsonens hold, som så var Premier League. Så den spiller vi lige nu. Nå, er vi klar? Kom nu. Trykker. Kom nu! Det kan blive godt, det kan blive godt. Så var det blot. Jeg ved ikke, hvad for et flag engelsk kan være mange ting jo. Er det Martis? Nej. Jeg havde kunnet planer om at købe ham her. What? Sindssygt. Vanvittigt. Sindssygt indskifter at have. Det var nærmest en af dem, jeg helst ville have. Det var legit, det er nærmest en af dem, jeg helst ville have. Og grunden til, at I selvfølgelig skulle se den, det var fordi, I så lige, jeg pakkede Martes i min første pakke, da jeg åbnede. Det er jo vanvittigt godt. Og det er fordi, når jeg hopper ind på mit hold her, så kan I selvfølgelig se, at ude på bænken, der sidder, er det hjert Martes og... Så tænker jeg, hvorfor laver du ikke om på dit hold, så du kan bruge ham eller et eller andet, eller få plads til et eller andet, fordi, og det kunne jeg også godt, og det gør jeg måske også i nogle af mine kampe, jeg lover ikke for alle, men hvis jeg bare føler for hygge, og det går sådan stille og roligt, vi spiller for en gulet eller sådan noget, eller det er bare, jeg har lyst til at prøve at spille med Martes, jeg har brugt ham i et par kampe allerede, 14 kampe, 10 mål, igen, det er jo en fin rekord for en gut, han spiller angriber og cam i forskellige kampe, ligesom Bale gør, men så smider jeg ham ud på venstrekanten, eller højrekanten, undskyld, og så sætter jeg normalt, hvis jeg skal bruge det her, så bliver jeg så smidt Rooney op foran, og det er kun fordi, at jeg ikke har haft råd til at købe det, eller lige Team of the Season. Så hvis vi pakker Dele Alice eller en anden Premier League spiller, der kan spille CM, der er god, jeg ved ikke, om det der skulle være, Eriksen måske, jeg ved ikke, måske en af de andre, Kevin De Bruyne eller sådan noget, så kan det være, at jeg bruger ham alle kampe, men ellers så holder vi altså bare til Modric og Bale, og det er fint, igen, det spillede også fint her sidste weekend, men selvfølgelig, når man får det her Riyad Mahrez kort, som altså er faktisk imponeret over, der er så mange mål, jeg brugte ham i kval-turneringen, for dengang man skulle vinde den der Ben Davies, og sådan noget, så den har jo virkelig gode stats, altså gode, altså fine langskud, gode afslutninger, hurtige, gode dribling, 5-stjernet finter, 4-stjernet svag fod. Det er et fantastisk kort, sindssygt glad for at pakke ham. Men igen, jeg har bare så mange andre, der kan spille samme pladser, så han kommer måske ikke til at spille, og resten af holdet, som I kender det, laver ikke om på det, vi kører videre med hullet nu op på 250 kampe, og holder så, hvad, holder stadig ved at have en, i hvert fald et mål eller assist per kamp, selv som CM, og Ronaldinho stadig nu snart og runder de 700 kampe her, altså. Jeg synes, det er nogle vilde stats at se på. Det er ikke fordi, det er virkelig imponerende. Altså, det er selvfølgelig fine stats, men bare vindet op på så mange mål og så mange assist fra den samme spiller, synes jeg er vildt. Så ja, ellers holder som det plejer. Jeg laver ikke noget specielt om. Det gør jeg måske i næste uge, hvis jeg føler, at det her er lidt for kedeligt. Fordi altså, jeg har stadig på det punkt, hvor jeg vil gerne tjene coins for at bygge et hold, der er bedre, som bliver sådan et superhold. Fordi det er jeg stadig ikke nået til nu. Jeg nærmer mig ret meget.
Altså, hvis jeg kunne få en Ronaldo ind eller sådan noget på det hold her, eller nogle andre team of the season, så minder vi snart om et superhold. Men der mangler stadig nogle pladser for mig. Men igen, jeg kunne også lave om på det selv, hullet og sådan noget. Men det gør vi ikke umiddelbart. Så det holder vi fast ved. Og det vi så skal nu, det er så den sjove del, som så sjovt nok er pakker, som altid. Og det der er sjovt ved den her uge, det er så ikke, at vi har en bronzepakke. Men den er så også væk nu. Men det sjove er så, at vi har en guldpakke igen. Heller ikke sjovt, men vi har 25 KBU, 35, 25 Electrum. Og så har vi endnu en af de her Premier League Team of the Season pakker, og vi har endnu en resten af verden spillerpakke, 39 til 31. Den åbnede i min, hvad hedder det så, i min draft video sidste uge, den kom med i den her video i dag. Så ja, vi er i hvert fald sikret to blå kort. Om vi så pakker flere, sikkert ikke, men vi håber selvfølgelig, jeg har ikke fået de store pakker den her, vi håber på næste uge, og i hvert fald selvfølgelig få guldet, så jeg får 100k pakker, så der måske er noget mulighed for at pakke nogle blå kort. Men lad os starte fra den anden af, åbne op for det, den første af en 5k pakke. Ikke fordi jeg forventer noget her, vi får heller ikke hverken noget som helst, ikke engang en challenge spiller. Og igen, vi er oppe på 235.000 coins, siden jeg åbner alle de her pakker, så det er alligevel, altså med lidt packlock, nogle mest af det, de der blå kort er untradeable, i hvert fald Premier League versionen, så dem tjener vi selvfølgelig ikke noget på, men igen får jeg nogle, altså jeg kunne sælge min Bale for sådan 100k, og så bruge Martes, og så have nogle flere coins selvfølgelig, og så, jeg tror faktisk det nærmer os, altså jeg skal overveje, hvad jeg gør i morgen, det gør, altså hvis det ender med, at jeg kan få plads til Martes, og så sælge Bale, og så videre sælge Bale for råd til den der, det der lige, så tror jeg muligt, i forhold til at vi pakker her senere, så tror jeg muligvis, at jeg sælger ud for at få råd til, Dele Alli. Fordi jeg tror virkelig, det er et godt kort til en CM. I stedet for, ikke fordi Modric er dårlig, vi får boards her. Sindssygt. Selvfølgelig ikke blot, men brasiliansk angriber. City. Er han 83 nu om dagen? Det er han simpelthen. Jesus, han var 82 tidligere, var han ikke? Eller 81. Men han fik jo en vinteropgradering. Det er sjældent, man skal pakke dem. Tænker vi prøver at sælge. Han går også med sådan 7-8k, så tænker vi sælger ham. Selvom jeg også bruger mange af de her højrated spillere til SPC'er, fordi lige for tiden laver man jo sådan fire store SPC'er nærmest om ugen for at få de her blå kort. De er ret billige, men man skal alligevel af med lidt coins for at få fat i dem. Så har vi endnu en 25k pakke, og især når de fleste af de pakker her, bare fordi det er vel lidt, der sådan er lidt interessant, og vi får rent faktisk sports i to 25k pakker i træk. Vil selvfølgelig se pris. Det er så Koulibaly, må det være. Udmærket igen, han er 84. Det kunne godt være sådan, jeg måske gemt, fordi han går ikke for noget specielt. Der er ikke nogen grund til, at han skulle koste mere, end han plejer, udover SBC'er. Det er grund til Jesus, det er bare fordi, at han er sådan en, folk gerne vil bruge. Men Koulibaly er nok en af de billigere 84-rated spillere, så lad os beholde ham. Og så måske bruge ham i en SBC til næste uge, så jeg kan lave dem, uden at skulle gå ud og bruge coins på dem. Det er altid lækkert, det er derfor, jeg gerne vil åbne sådan nogle pakker her. Og så har vi to, har vi noget Electrum, og så har vi en 35, og så har vi de to blå pakker. Bort, tre pakker i træk. Packlukket er ikke forsvundet fra kontoen. Jeg spillede også mindre, så man skulle også håbe på CDM. Fabinho må det næsten være. Kunne være sjovt at få det dengang, der var også 84 lige med. Kunne være sjovt at få det dengang, der var most consistent. Der havde han et, hvad var det, 91 kort eller sådan noget. Selvfølgelig, sølvspiller blandt mange af dem. Men igen, en 84 rated. Jeg tager det gerne. Gemmer mig i klubben. Jeg er ikke ude efter coinsene umiddelbart, medmindre det viser sig, at jeg kan lave noget om mit hold. Så ellers holder jeg fast på dem. Og så har vi en blandet sjældent spillerpakke. Det er guld, sølv og bronze. Alt er sjældent. Håber selvfølgelig bare på boards igen, men og det får vi. Var det 4 eller 5 pakker, jeg trækker nu? Med boards? Hvad sker der for det? Portugal. Oh, drømmen om at pakke en fucking Cristiano Ronaldo. En eller anden dag skulle det vel ske, men det var ikke i dag. Kan man så sige. Vi får en 83 mere, som vi har i forvejen. Han skal selvfølgelig sælges. Og ud med Conti. Ja, hvad har vi så tilbage? 35k pakken, og så de to blå kort, som skal bæres igennem. 35k pakken. Tryk på den. Kom nu, lægge controlleren, giv mig noget held, det kunne være super lækkert, det vil jeg sætte stor pris. Så er det simpelthen 35k-pakken, vi åbner, hvor der ikke er et board i. Nå, så kan vi ligesom udelukke det faktum, at jeg får ikke en spiller fra Premier League, som jeg kan sælge for det her årets hold, eller sæsonens hold, som det hedder. Fordi dem, vi skal åbne her bagefter, de kan ikke sælges. Og jeg giver mig kontrakt. Åh, fitnesskort, det er lækkert, det kan vi godt lide. Selvom de faktisk er faldet utrolig meget pris, fordi lige nu åbner folk rigtig mange pakker, så hvad hedder det, fitnesskort og lignende er faldet en hel del. Hvilket er lækkert for dem, der rent faktisk stadig spiller spillet. Så sidder vi efterladt tilbage med en af de her resten af verden pakker, som simpelthen er alle mulige, jeg vil ikke sige tilfældige, hvis Mathias Jensen var på sidste uge. Den her uge er der 8-9 andre eller sådan noget, der er på, som man kan pakke, og det er jo igen, det er højt rated og sådan noget, hvilket er derfor, jeg laver dem. Jeg mener, at man kan sælge dem, for det ikke skal være løgn, men at ingen af dem går, så vidt jeg ved, at der er ingen af dem, der går for noget. De plejer, hvis nogle spillere fra nogle mærkelige ligaer, eller sådan, det er nogle meget fine kort, men de er nok bedst brugt til SPC'er eller lignende. Så lad os åbne den op, det er et sikkert blot kort, så man kan ikke klage over noget som helst. Det er altid sjovt, men jeg har ingen anelse om, hvad der er i dem, så ødelægger det måske spændingen for mig selv. Der er ikke noget, jeg sådan håber på. Jeg håber bare, det er godt. Vi får en chilener.
hvad siger man det, ind fra Chile, 87 rated igen, god dribling, 89 dribling, 84 skud, 70, altså igen, jeg kan ikke bruge ham til noget, men et 87 kort til en af de her, der kommer sikkert også to, hvad hedder det, SBC'er til den, det sæsonshold, der kommer næste uge, så har han jo et godt valg til at smide ind, han er 87 rated, han tænker sikkert for 50k eller sådan noget, jeg kunne ikke finde selv, men 50k er ikke dumt. Det ser vi lige på i forhold til, hvor meget jeg har brug for coins til den her weekend, for 50k er lige blevet en del i forhold til forhold til det, jeg lige tænker jeg. Det kunne faktisk godt gøre det til muligt. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Og så er vi efterladt tilbage med det sjove, hvor jeg er, altså medmindre jeg får Nick Pope, jeg tror han hedder Nick Pope i hvert fald, ham målmand, der er 87 rated, så, og mindre jeg får Martis, fordi så skal jeg ikke fikse alle ham, det gider jeg heller ikke, så vil jeg sandsynligvis være ret godt tilfreds. Det er ikke selv, at jeg bruger spilleren, men den er højt rated, og den er ret god. Og får vi sådan noget midtbanespillere, eller Bucks, en Kyle Walker eller sådan noget, så er det selvfølgelig fantastisk. Men jeg forventer jo ingenting, sjovt nok. Trykker. Giv mig en Premier League-spiller, som er god. Muligvis brugbar, jeg ved ikke, det er sjovt lige meget hvad, med mindre det er Pope. Det er ikke sjovt. Så engelsk kunne være tysk. Er det Sané? Det er det sgu da. Sindssygt. Så jeg har fået to kanter. Jeg har allerede Sanés kort i rød. Så er det 86 eller 87, jeg fik i monthly. Det er sådan en både overtænkning for mig, fordi på den ene side, så er jeg ikke særlig stor fan af Sarnes kort i år, fordi at han har ikke skills, han har ikke nogen weak foot, han er super hurtig og kan afslutte, har okay fysik og sådan noget. Det er fantastisk, men det er bare ikke lige noget for mig. Altså jeg er mere til spilleren, der har skills og sådan noget, og lidt, jeg kan lave elastikos med jer. Det er derfor, jeg synes, at Martes var helt fantastisk at få. Det her er også sindssygt i forhold til rating, men det er jo ikke så sindssygt i forhold til, det passer ikke ind på hold. Jeg kommer ikke til at bruge ham, fra start i hvert fald. Vi giver ham nok et skud på bænken den her weekend, og lader ham spille nogle kampe, fordi, igen, prøv at trykke ind på den, ikke? Og så kan jeg sige, han er 3 stjerner, det er det, der irriterer mig lidt. Han er 1,83 høj, og så har han de der stats. Han er sindssygt hurtig, 92 afslutninger, 96 kort afleveringer, 99 dribling, 87 styrke, altså der er jo ikke sådan, han kan nærmest alt. Hvis han havde haft 4 stjerner skills, eller en 4 stjerner svag fod, for den sags skyld bare, så havde det været et af de bedste kort i hele spillet. Det er næsten ikke i tvivl om, og det er selvfølgelig stadig godt, også selvom han ikke har det. Men det vil bare gøre det til et af de kort, der allerhelst vil have overhovedet, lige på når han selvfølgelig er venstre kant. Han kommer nok lige herinde i stedet for Son, bare fordi at det der Son-kort har aldrig gjort de store vidunder for mig alligevel. Jeg har brugt ham en del gamle som indskifter og sådan noget. Men nu har vi både Martes, Alessandrini, Sane, Kaká, Bailey, Super, Robertson. Vi har 3 Premier League team of the season. Teknisk set var han most consistent, men alligevel i hvert fald. Tusind tak, hvis med i den her video. Der var gode packs, der var super mange boards. Ikke som de bedste i hele verden. Det første blå kort var, at jeg nok sælger, medmindre jeg skal bruge det til en SPC. Og så Zane, som jeg overhovedet ikke klager over, fordi det er et fantastisk kort. Det passer bare ikke helt på mit hold. Men jeg er for stadig super fedt at få en højt rated, ikke fordi der er skralde. Eller ikke centerbacks eller sådan noget, som jeg lige vil ikke rigtig have brug for. Så det var alt for i dag. Tusind tak, fordi I så med endnu en gang. Gå ind og smid like videoen, se om vi kan ramme 200 likes for nogle Premier League Team of the Season packs. Og smid endda også en kommentar om, hvad I har pakket for de her 2 garanterede pakker. Ned i kommentarerne, så vil jeg elske at høre, hvad folk har fået af held. Det har været det blandet for dem, jeg har hørt fra indtil videre. Men tusind tak endnu en gang, fordi I har set med. Og så ses vi i næste video.